De her børn, I skal se lige om lidt, har ikke opdaget monstermessing endnu. De er triste, deprimerede, og deres verden er en lille smule træls, kedelig og grå. Men så opdagede de monstermessing, og deres liv blev aldrig det samme igen. Ja! 3, 4. Monstermessing gør triste børn glade.